Hvor mange vil du have? Det er godt, at der er i hvert fald. Ja. Det kan du overholde med lidt om. Ja, hvad er det? Så er det ikke godt, jeg vil gerne have den. Så bliver det andre. Hvor jeg hjælper med at rydde ud i tøjet. Fordi tit så er det sådan, at inde i garderoben, der hænger så meget tøj. Og nu får jeg til en fantastisk mulighed, at vi kommer op i køkken, og det er mega smart. Men der hænger så meget tøj, og tit så tænker man, jeg sætter på, jeg har ikke noget. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer derude, der har tænkt det nogensinde. Men tit og ofte, så gør man det, og så tager man nogle gange lidt det samme på, som man plejer. Og så kommer jeg sådan og ruller ud. Og jeg går i gang med også at finde det, der hedder en stilkerne. Og det er faktisk et godt redskab at arbejde ud fra. Det her med stilkerner, det er bare et ord. Men man kan have sådan 6 forskellige stilkerner, som jeg arbejder ud fra. Og den her stilkerne, det er det, der er i tøjet. Altså det, hvor hoveddelen af tøjet er fra en stilkerne. Så kan man godt have, for eksempel, hvis jeg har en stilkerne, der er enkelt, så kan jeg godt have nogle afstikker, altså jeg kan godt have lidt råt. Og så jeg lige har en boheme kjole, men det er ikke det, der er udbredt derinde. Når man ligesom ved, når min stilkerne er for eksempel enkel, så er det nemt at lave nogle sæt tøj. Det er også nemt at lave nogle forskellige udtryk med tøjet. Og det gør man så via accessories, altså smykker, sko og tørklæder, tasker. Så kan man hurtigt lige lave nogle forskellige udtryk. Men ved at kende sin stilkerne, så har man det, og det hele det drejer sig om, det er at have det godt i tøjet. Så hvis jeg nu kom i sådan en boheme buksedragt, og måske i blomster og en ternet jakke over, altså så vil jeg stå her og føle mig sådan helt utilpas, fordi det slet ikke er min stil. Men pigen, der er boheme, hun vil have det rigtig godt i det, og det er fordi man signalerer, at man føler sig godt tilpas i tøjet. Så det her med at føle sig godt tilpas i tøjet, det er simpelthen det vigtigste, og det tænker jeg i dag, at det er også rigtig vigtigt, når man skal bytte kjoler. Så kan jo bare bytte tøj til det vil, så det er jo sådan set meget fedt. Men det er en god tanke lige at have i baghovedet at sige, okay, det kan godt være, at jeg må holde mig lidt, altså ligesom har grundkjolen i den stil, jeg rigtig kan lide at gå i, fordi så bliver man helt sikkert glad for det. Og jeg har sådan taget lidt forskellige kjoler fra nu, som signalerer de forskellige stilkerner, det kunne være. Helt tiden klassisk, og det er det reelt egentlig ikke altid, når vi kommer ind og ser det. Men den klassiske, hun kan virkelig godt lide den stramme lille sorte. Hun har ikke noget inde i garderoben, der larmer. Så kan I ligesom prøve at tænke, om det er det, I har i garderoben, men der er ikke noget, der larmer inde i garderoben. Der er simpelthen ro. Der er næsten ingenting på tøjet, altså det er helt plain. Og de farver, der oftest er, det er basisfarver som sort, grå, mørkeblå, måske rød også. Og så er der mange skjorter, hvide skjorter selvfølgelig. Der er penselskørt, der er jakkesæt, og der er den sorte kjole. Og jeg kan lige vise, og sådan lige lidt frem og tilbage, for jeg bare lige hængt lidt her, men det er kun lige for, at I skal igennem. Det er den her. Den kunne være den klassiske sorte, eller det er det. Vi kan godt se, der er ikke noget på den overhovedet. Helt plain. Hun vil have det rigtig godt i den. Hun kan jo vælge at tage en habitjakke over også. Man kan godt tage en lille boleo-jakke, hvis ikke man vil have bare arme. Så det er den klassiske type. Det er sådan en Helle Thorning-Schmidt, når jeg ser hende. Ja. Men det er sådan lige for at få sådan et lille indtryk af, hvad det kunne være. Men det er fra den her. Så hun har ikke ret meget i garderoben der. Altså hun kan godt have kåbebukser også selvfølgelig. Men så er de helt den pæne vask, mørkeblå vask. Så
skal vi se videre på det, så går vi over til den rå type. Det er sådan lidt hen ad Sanne Salomonsen. Og hun har udpræget i garderoben masser af jeans. Hun kan gerne lide jeans, der gerne vil se slidt ud, når det er købt, altså huller og ser rigtig slidt ud. Hun har masser af skind, og smykker, der er det meget det oxiderede. Og hun kan også godt have kjoler. De er som oftest også meget enkle, måske sorte, eller over i jeans afdelingen. Jeg kan lige prøve at vise jer. Jeg havde altså fundet en anden en. Jeg har nemlig været forbi butikken i tirsdags, men den var ret stolt. Den var endnu mere rå. Men det er så ligesom for at vise jer, at så kunne man køre sådan en denne kjole ind her. Det kunne hun også sagtens have. Så vil hun tage nogle rå kæder på, og måske en rå skinjakke. Og når jeg siger rå skinjakke, jeg har selv lige en skinjakke på, så Sanne Salomonsen, jeg føler mig faktisk lidt rå i dag, fordi jeg har taget mit rå skinjakke, og den ligger lige derovre bagved, men det er så også ligegyldigt. Men jeg føler mig lige sådan lidt, så er der sådan lige lidt rå, ikke? Så får jeg den følelse og det udtryk, jeg gerne vil have, hvor er det Sanne Salomonsen, hun kiggede på mig, så hun bare tænkte, du er da så langt fra rå, men det er jo fordi, det er hun jo hele vejen igennem, ikke? Så det der med at skabe de her accessories til, så vi får den følelse af at få et nyt look hver dag, det er rigtig fint, men ligesom hvis man ligesom holder rundt, den klassiske dækning kan faktisk godt have, hvor det måske ikke er helt vildt behageligt, men det bare fungerer, så er det ganske fint, men det kan den afslappede ikke lide. Så det skal være behageligt, og det må også gerne være fritidstøj. Der er nogen, der siger nogle gange til mig det med ordene. Jeg gider ikke rigtig være afslappet, det er sådan lidt kedeligt, altså. Sådan lidt joggingagtigt, og det er det altså ikke. Der kan altså være alt i garderoben der, og hun kan også have masser af kjoler. Det er bare kodeordet er, at det skal være behageligt og komfortabelt, og man skal kunne røre sig i det. Og der tænkte jeg faktisk lige, den her kjole, den er nemlig behagelig firma. Der tog jeg så lige et par størter med, og det er jo ikke sådan, at hun ikke også kan have stiletter på. Men de var nu meget fine at vise, de var komfortable på. Men det kunne være sådan noget som det her. Så hun kan godt have lidt af hvert i garderoben, men det skal bare være rart at have på. Det var de forskellige stilkerner. Så det jeg vil sige med det er, at hoveddelen, altså når vi ligesom har bestemt sig for, hvad er det for noget tøj, jeg skal have på. Mit tøj, det er simpelthen meget enkelt, det jeg har derhjemme. Så kan jeg begynde at lege med det, altså sige, når nu har jeg fundet kjolen, den kan jeg lige have på. Så kan jeg begynde at sige, i dag der vil jeg kunne også have taget sneakers på. I dag der vil jeg være sådan lidt afslappet, casual i det. Eller jeg kunne tage stiletter på og gøre mig sådan endnu mere fin. Jeg kunne også lige skrue lidt op for make-up med, for eksempel tage en rød læbestift på, eller sådan håret op. Så har man det udtryk, så kan man gå ud. Altså man kan nemt lige sådan skrue på de her accessories, man sætter til. Så det er også nemt, hvis man tager en kjole på om morgenen, når man skal ned senere om dagen, så kan man bare lige have en lille taske med en vest. Det kan også være en vest, man tager til. En pelsvest. Nu har jeg været en pelse inde ved siden af. Så det er, at hvis man ligesom har garderoben i orden, når man siger, det jeg har herinde, det er bare noget, der fungerer. Jeg kan hurtigt lave nye sæt. Jeg har det godt i tøjet. Så kan man nemlig hurtigt lige lege det der med, så man heller ikke går og siger, jamen jeg har da ikke tænkt mig at gå og se enkelt ud hver dag. Så er det, man kan ligesom lige skrue på de der forskellige ting, og så sætte tilbehør til. Og det kunne også være smykker og tørklæde. Og igen, snakkede jeg også lige før med jer to, at meget tøjet her i efteråret, det er jo meget sådan basisfarver. Så det er meget sådan sort og gråt og brun og er meget gråt og sort. Og det kan godt blive lidt kedeligt, altså, hvor man siger, når det forår er lidt mere farve, men så kan man hurtigt lige pifte op. Og det kan man jo gøre via tørklæder, der er farverige, eller tage en vest på, der er farverige, eller tage en top ind under, der lige giver lidt farve. Så man kan ligesom tage lidt farve ind i de små, hvis ikke man bruger så meget farve. Har I spørgsmål? Kommer vi ind på farver og ansigt og hår? Det kan vi gøre, når vi prøver. Det gør vi, når vi prøver. Med hensyn til farver, jeg har nemlig også lige været ude i en forretning, hvor de netop også sagde sådan noget, hvad for nogle farver er det? Og der var nogen, der faktisk havde de der farve årstider. Ikke? I kan godt huske, at man rendte rundt med sådan en tut, og skulle se så lige stofprøve, og nej, den grønne, den duer ikke. Altså der vil sige, det sætter mere begrænsninger. Så tit og ofte synes jeg, det der med at få farven op til ansigtet, så kan du hurtigt se,
om du ser mere bleg ud, eller om det ligesom giver lidt varme og lidt glød, både til ansigtet og til øjnene, ikke? Og kan man lide farven, så synes jeg, man skal købe den. Men og det er også nogle gange lidt med de her kolde og varme farver, hvor nogen måske siger, jeg vil have kolde farver. Men får man sådan en varm farve sat sammen med det tøj, man har på, så giver det måske nu et andet udtryk, og så egentlig også fungerer. Så det er hurtigt at se, når vi står ude med farverne.